Hej, jeg er Tom Christensen. I min verden som racerkører er brændstofsøkonomi også vigtig. Jeg ved godt, det er ikke alle, der kører race ligesom jeg, men derfor kan vi godt dele ambitionen om at spare på brændstoffet og miljøet for CO2. Jeg er taget til Shell Ecomarathon i Tyskland for at se, hvordan jeg kan spare brændstof i hverdagen, og det er mit mål at dele denne viden med jer. Shell Ecomarathon er en konkurrence, der handler om at køre længst muligt på mindst muligt brændstof. Her er studerende fra hele verden samlet for at deltage, og deres hjemmebyggede køretøj er virkelig specielle. De fleste af dem ligner ikke noget, jeg har set på en racerbane. Men jeg har ikke for at udfordre de studerende. Jeg har taget til Shell Ecomarathon for at køre en af de her. Ja, det er rigtigt. En helt normal hverdagsbil. Jeg skal køre mod 6 andre ambassadører fra forskellige dele af verden, for at se, hvem der kan køre længst på 1 liter brændstof. Men først skal jeg lige møde mine kollegaer, John og Helen Taylor. Good morning and welcome to the Shell Eco Marathon. John og Helen Taylor, Shells brændstofseksperter. I 2006 blev de optaget i Guinness rekordbog for at køre jorden rundt på kun 24 tankfulde af brændstof. We found using the Shell fuel, we're able to go further in distance. Now, for every 45 kilos of extra weight that you have in the car, you're wasting about 2% of your fuel efficiency. Okay, så her har vi min helt almindelige 1,6 liters bil, jeg skal dyste. Så det bliver noget anderledes kørestil selvfølgelig, end jeg er vant til. Og det er et spørgsmål om, man skal sørge for, at man stadigvæk er koncentreret, så man ikke falder i søvn, selvom man kører rigtig langsomt. Tom, he's like the race car driver and stuff. He's a great guy in this race, but this is competition, man. It's the real thing. I think we maybe take a little air out of the other guy's tires. What do you think? So, Tom, how's it going? Yeah, you know what? You're looking spiffy, man. Yes, man. Yeah, I'm not really you're awake looking yet. spiffy. Christina, I think we are the ones they don't like here, you know? The villains. The car is not totally clean. It's black. Nobody wants to talk to me. What's going on? Så sker det. Jeg skal køre imod ambassadørerne fra de andre lande. Målet er enkelt nok. Jeg skal gennemføre en 5 km lang bane så mange gange som muligt med normal kørsel. Altså ikke så hurtigt som muligt. Jeg får brug for alt, hvad jeg ved om brændstoføkonomi, for jeg har kun 1 liter til rådighed. Denne computer vil måle mit brændstofforbrug. Når jeg når 0, så bipper den, og så er jeg ude af løbet. Den af os, der er kommet længst på 1 liter brændstof, bliver Shells nye Fuel Safe Champion. Gefährlich. Man nyder, man får det hele med. Det er dejligt at køre. Man falder ikke i søvn, for man skal koncentrere sig selvfølgelig om de her forskellige tips. Så skal vi køre 80. Okay, så er vi snart ved at være derhen, hvor jeg skal have bagage med igen, når jeg kommer herned. Stille og rolig og accelerering. Christina er også ved at være tilbage. Jeg har kørt lige godt 2 omgange, og jeg har 1/4 liter tilbage stadigvæk. Jeg ved, hvor mange kilometer det egentlig er. Det er jo fuldstændig vanvittigt, at jeg allerede kørt så meget. Jeg ved, hvor meget hun er tilbage. Det gad jeg godt at vide lige nu. Virkelig med at have en meget, meget følsom og let speederfod. Ja, det drejer det sig også om i race. Måske en lille smule mere. Okay. Se, det var mere end hvad jeg havde regnet med, at man kunne få ud af 1 liter brændstof. Og det var bare med en lille smule med at
køre mere smooth. Selvfølgelig racer med Christina. Jeg ved ikke, hvor hun er nu, men hun må være stoppet før mig. Ja, det har været både spændende og fascinerende at være en del af den her Shell Eco Challenge. Shell har kreeret en website, hvor man har mulighed for og de tips, som jeg har brugt i dag til at køre langt på literen, det kan I også optimere jeres dagligdags kørsel. Så log ind på den, og så har vi alle muligheder for at spare selvfølgelig miljøet, men også vores pengepunkt.